Hej alle sammen. Jeg er på vej op til Jørgen, fordi jeg aftalte med min mor om, at hun kommer derop. Hun har fået bil, så hun vil gerne hente mig. Hun mødes op i Jørgen, og så skal vi have den der brædde der med, eller brædde, det der stykke træ med hjem. Og så ved jeg ikke rigtig, hvad planerne ellers er i dag. Det finder vi ud af. Men I kan jo følge med. Nu er vi i hvert fald på vej op til Jørgenmus. Så har jeg fået hentet brættet. Så bare må få det ind i bilen og komme hjem med, at jeg er lidt langhåret i dag. Kan jeg godt mærke det. Ja, drak måske lidt for meget rødvin i går. Men hvad fanden, det overlever man. Nu skal vi bare hjemad. Så er der gået et stykke tid. Nu er vi på vej faktisk til Nyborg. Jeg skal jo besøge en kammerat, jeg har der. Men jeg har været i bad og sådan noget. Jeg havde det sådan, kender det der, når man ikke har de der tømmermænd, hvor man ikke sådan er sådan helt smadret, men man kan bare mærke sådan, okay, det skal fandme ikke gå hurtigt i dag, fordi så kommer alt hurtigt op igen. Men ja, okay, jeg ved ikke, om I kender de dage, men det er sådan nogle tømmermænd, jeg har haft i dag. Jeg har ikke haft ondt nogen steder og sådan noget, men jeg har virkelig bare, kan du lige synge farten, mor, når hun kørte bil? Det sagde jeg ikke til hende, men det tænkte jeg. Men jeg er på vej ind til byen for at tage toget til Nyborg. Nu vil vi se, hvad der sker derfra. Men vi ses nok lige om lidt igen, jo. Hvad så er vi tilbage. Jeg har slet ikke fået filmet noget i dag rigtigt. Jeg har bare hygget mig. Haft det dejligt. Lige nu, der er, som I nok kan se, så er det ved at være lidt mørkt. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Den er alligevel en del. Jeg tror, den er alligevel halv 10 allerede, mand. Tiden den går hurtigt. Men jeg er på vej hjem igen. Så der er ikke rigtig mere at sige. Lad os komme hjem ad. Shit. Fuck, munden ser hissig ud, mand. Det er altid så fucking svært at vise. Altså, den ser virkelig sindssygt ud lige nu. Det kan jeg love jer for, men
Jeg kan ikke rigtig vise det til jer, på grund af, at jeg ikke lige kan finde noget at indstille kameraet, så det ser godt nok ud. Men jeg er på vej hjem til min mutski. Det har været en dejlig dag. Jeg ved godt, jeg ikke har filmet så meget til vloggen, men jeg har hygget mig, kan jeg sige. Nu skal vi egentlig bare hjem. Jeg tror ikke rigtig, den står på mere. Jeg er faktisk rimelig træt. Jeg er ude og spille noget Pokémon. Det kunne jeg egentlig godt have filmet, det ved jeg godt, hvad jeg gjorde. Men jeg skal lige... Men ja, det gjorde jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det gjorde jeg bare ikke. Men ja, nu er jeg på vej hjem. Jeg vil lige spise den sidste burgs, jeg købte. Jeg købte 2 burgs. Men når jeg spiser dem, så tror jeg, at jeg lægger mig til at sove. Det er altid godt, og det er faktisk ikke særlig godt at gå lægge sig til at sove på fuld mave. Det er faktisk dumt. Man skal være lidt sulten. Eller ikke lidt sulten, man skal i hvert fald bare ikke lige have spist, når man går i seng, har jeg hørt, for så sover man dårligere. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg er fucking sulten, og så vil jeg gå i seng. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hvad fanden skal vi i morgen? Jeg tror, vi skal finde en sav, tror jeg, og save noget træ. Det tror jeg, vi får gjort. Skal vi ikke prøve at aftale det? Lad os få gjort det. Det tænker jeg i hvert fald. Eller vi skal i hvert fald lige kigge på nogle mål og sådan noget, fordi ja, det er fuck nu bare det. Så det kigger vi på i morgen. Tak fordi I så med. Husk at stemme på guldtuben på mig, fordi jeg er den bedste. Vi ses. Hej.